Vi er klar med det næste opgør her i Superligaen her på B-streamet, og det er opgøret mellem OB og Sønderjyske. Gamle, ja, blandt andet Liverpool. Spiller her Banzi. Måske med den første mulighed i kampen. Godt indlæg. Mares, tror jeg, det er, der kommer op. Det er imponerende. Ja, det så godt nok lidt mærkeligt ud. Ja, det er det. Han er ikke den største og stærkeste spiller, Mares. Mere teknisk. Nej, men prøv at se målmanden, hvor stor er. Skal han ikke? Nej, han kan ikke gøre noget. Ja, det er rigtig godt. God, det er et godt navn at sige. Ja, det er så. Han rig ud til Mbappé. Det er meget. Kommer den lange? Ja, det er godt. Nej, det godt sparket ind. Hvor er det godt sparket ind. Tager han lige et skridt målmanden i den forkerte retning, eller er det bare et spark, han ikke kan nå? Ja, man sidder og tænker, kan vide, om han vil sparke den her helt udefra med en timer? Men tænker, det tror jeg sgu ikke, han gør. Det er så langt. Det skal rammes helt præcist. Det er nærmest fra stående, altså. Han tager et lille bitte tilløb. Og den blev ramt. Ej, hvor er det fantastisk. Ja, der er bare ikke noget at gøre for målmanden. Shoppen igen. Ja, han kører bare videre. Krydsafleveringer. Mbappé. Altså, jeg er helt imponeret, hvordan han kan få dem til at løbe sådan der rundt fra hinanden. Det er godt. God rullefinte. Hvor er det godt lavet. Han venter og venter shoppen. Ser løbet på midten. Og der går lang tid, ikke? Jeg synes, at han venter. Han og kører den rundt op fra venstre hele vejen rundt. Det er godt lavet. Igen så er det fire gang. Ja, det nu tror jeg ikke på, at det kan lykkes. Men så blev der var den. Ja. Shoppen, og det tog 3 sekunder, det der, før han havde kastet den ud til ham. 4 hurtige afleveringer første gang. Og vi havde den i første halvleg 3 gange. Ja, det er også godt sparket ind, det der. Kort igen. Neymar. Vi insisterer på de korte. Så kommer han forbi. Og så kommer der noget her. Det er godt, det der. Det er en chance. På Nøjer. Hvis den havde siddet alle andre steder end der, så havde der været kasse. Ja, det er jeg ikke i tvivl om heller. Han har muligheden. For at nå at pynte lidt på det. Det er udmærket, det her. Men hvis det peger ind på midten. Pynte gevaldigt i forhold til resultatet af den næste kamp, vi skal se. Pogba. Nej, der løber den ud i sandet for Banzi. Og det bliver en 3-1-sejr til shoppen. Så står den på returopgøret her mellem Ågård og Rabæk i Superligaens 9. runde. Rabæk derimod, han har også fået lavet lidt hygge omkring sit hold. Han har fået det mest maksimale, man kan gøre, det er, at han har fået ham herind. Du ser her, Cristiano Ronaldo. Og han kommer her. Så er han der. Du når lige at nævne ham. Ja, og men så laver han den der Ronaldo. Der er bare, når du har ham, altså, så kan der ske nogle ting. Og du vinder måske 10-15 kampe mere hver weekend, kun ved at ham løbende rundt inde på holdet. For som du ser her, en time finesse, om det så er for baglinjen, eller på midterlinjen, eller hvor end det er henne. Hvis den ligger til hans højre skøjte, så udfalder det som regel det her. Og det er meget godt sat op, ikke? Først en skudfinde venstre, så højre. Jamen, den er helt. Ja, der er ikke noget at gøre der. Og det er så meget oven i hovedet, og man kan se, at de største chancer bliver misbrugt, også af de aller bedste spillere i verden. Kun fordi man lige når at gøre det helt rigtigt med målmanden. Hvad sker der der? Lidt tilfældigt. En bold, der bliver rettet af, tror jeg, eller en aflevering, der bliver rettet af. Og så ender den. Ja, han nævner det også her. Ja. Mega tilfældigt, men det er ikke tilfældigt, at der står 2-0 nu. Han har spillet fint, Rabæk. Ja, det synes jeg. Det meste offensivt. Han er faktisk okay. Og Lozano her. Ja. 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 Altid plads til en hel aflevering for Neymar. Sådan her. Han skal se keeperen! Det var han stod allerede dernede, inden Ronaldo modtog den. Han var helt over ved stolpen der. Firmino er kommet ind. Ronaldo selvfølgelig fortsat inden. Kanté. Til Lozano, der stadig har noget energi at give af. Det er fint på OB, ikke? Eller Ugaard, ønsker han for at lukke af. Så han tvinger ham til at spille baglæns hele tiden til. Hvis han ikke kan skyde, er han nødt til Ronaldo! Ui! Hvad er det? Får lige opad. Godt lavet. Ja, må det ikke han lige nå at få bolden så igen? Så bliver han stadig. Ronaldo over for Ferdinand. Kan han nå tilbage? Det kan han godt. Ferdinand smider bolden væk. Og får bolden her. Så er vi fremme ved omkring i hvert fald det sidste angreb, Rabæk. Holder lige, nej, ikke fast i bolden, og det betyder, at Ågaard måske bare kan køre den rundt nu. Han kommer ind, får han et frispark der. Firmino i dybden, 2 mand derinde. Han får rullet godt væk fra ham. Så tager han ind på midten. Lozano, og der! Couture! En redning i sidste sekund. Han får et hjørnespark. Vanvittig redning. Rabæk. Ind på forsiden. Ja! Godt nu, mand! Den bliver svimmel her. Rabæk! Med et saksespark i sidste sekund. Hvor er det vanvittigt. Nej. Og hive den op af hatten på.
Ej, det er helt sygt. Og selvfølgelig er det Ronaldo. Ja, det er klart. Hvor er det vildt. Ågaard kan for dig. Ja, så er det slut der. Det kan han ikke. Ja, det er voldsomt, det her. Sønderjyske løber altså med sejren.